Serpil Gülseren kom til Danmark fra Tyrkiet som 3-årig. På en ferie i Tyrkiet forelsker hun sig og gifter sig med en tyrkisk mand. Desværre holder ægteskabet ikke, og Serpil vælger efter nogle år at lade sig skille, på trods af forældrenes ønske om, at hun bliver i ægteskabet. Et fast holdepunkt i hendes tilværelse har været kjolebutikken House of Serpil i Roskilde. Min familie var imod det, da jeg så skulle starte jo i det her, ikke? At jeg ville åbne en forretning og sådan noget, ikke? Der var de jo imod det. Jeg gik op og skrev under og kom hjem og fortalte, at nu har jeg skrevet under, nu har jeg fået en forretning, enten kan I støtte mig eller lade være. Og min familie valgte at støtte mig. Jo, selvfølgelig var det irriterende for dem, at jeg skulle blive skilt. Fordi det var ligesom, ja, alle andre, ja, hvad vil de sige, ikke? Jamen, det er jo ikke alle andre, jeg lever sammen med. Jeg lever med mig selv, jeg lever med min familie. Og det er jo det, der betyder mig. Alle andre betyder ikke noget for mig. De er der. Altså, min mor og min far synes da i hvert fald, at jeg måske skulle beholde ham, fordi jeg var en virkelig sød person, ikke? Jamen, at være sød og have et ægteskab, det er jo ligesom igen i mine øjne 2 forskellige ting. Man kan jo være pisse sød og sådan noget, ikke? Men hvis det ikke fungerer, så den der sødhed, det mister man jo også senere hen, ikke? Og så blev gal på hinanden, aggressiv på hinanden. Hvorfor skulle vi nå dertil? Hellere at lukke den af på en god måde, ikke? Og så være ven. Hvis man virkelig tolker Koranen rigtigt, så er Koranen blevet lavet så godt, både for kvinder og mænd. Men altså, mændene har været meget det der med, at de har brugt Koranen mere til deres fordel mange gange, ikke? Det har de jo gjort. Det skal man sgu ikke lægge skjul på, ikke? Og hvis man sådan virkelig går ind og læser og tolker den, og sådan ved rigtigt om det og sådan noget, ikke? Jamen, så er der mange gode sider i den Koran der. Mange gode sider. Giv mig en dybere grund. Jamen, er det bedre at ødelægge hele familien, eller er det bedre at blive skilt og komme videre med livet? Og det er det, de skal tage hensyn til, synes jeg. Det er mennesker, det betyder. Det er jo ikke, altså det er jo ikke bare en ting. Altså, vi er mennesker. Vi skal jo videre med vores liv på et eller andet måde. Det skal vi i hvert fald. Hvis jeg blev skilt, og jeg kan klare mig selv, jeg er kommet videre, jamen så kan min datter eksempel også godt sige, ved du hvad, hun har sgu fandme været stærk. Hvorfor? Man kan jo godt klare det, hvis det er det, man vil. Det er et spørgsmål om at pointere det rigtige måde, ikke? Så jeg har ikke ødelagt mit liv. Jeg har ikke ødelagt min datters liv. Jeg har ikke ødelagt min eksmands liv.